Og jeg vil næsten anbefale, at hvis I støder på nogle af de her trappelifte, så skal I tage og prøve dem. Fordi det er altså en noget speciel oplevelse at stå på sådan et lad med to små bøjler omkring sig. Og specielt, hvis man skal løftes en helt etage. Og hvis vi når op på det, som er egnet for den svagtseende, med en farveforskel på, eller værdi på 60, så bliver det for meget, så oplever de det som angstprovokerende, at der pludselig er en så stort farveskift i gulvbelægningerne. Hvis man skal evakueres ud af en bygning i en eller anden akut situation, så er det jo rigtig vigtigt, at man har noget at holde fast ved. Hvis nu også opgangen er fyldt af røg, så er det endnu vigtigere, at der også er noget lige at tage fat i. Det er også aktuelt i for eksempel noget af det nye skolebyggeri, vi ser, hvor man laver trapper som primære adgangsvej op til indgang. Der er en elevator gemt et eller andet hjørne. Men hvis man skal tage hensyn til brugerne, som jo ofte er forældre med et barn ved hånden og et andet barn på armen, jamen så fylder man altså noget mere end en meter i bredden. Så der skal man altså tænke på, at der skal være mere plads.